Lasse Kryger, du er Lasse nummer 2, OB præsenterer i dag på ny kontrakt her i OB og en del af Superliga-truppen. Velkommen til. Hvordan har du det med at stå her i OB-trøjen i dag? Det har jeg det rigtig, rigtig godt med. Altså, det er et skridt op af rangstien for mig. Og jeg kommer til en stor klub i mine øjne, og en klub med rigtig stolte traditioner. Og jeg glæder mig bare til at komme i gang og bidrage med de kvaliteter, jeg nu har, så vi kan få en rigtig, rigtig god sæson i Superligaen. Hvad er for nogle tanker, der gik igennem, da det begyndte at blive konkret med OB, og du kunne se, at det blev sådan noget? Jamen, det er jo selvfølgelig vildt spændende. Altså, jeg har mit mål med den sæson, vi lige har været igennem, det var at komme tilbage til Superligaen. Og når det så desværre ikke kunne ske med Horsens, jamen, så er det jo fantastisk, at OB de så store muligheder i mig og gerne vil have mig. Og jamen, heldigvis så faldt det på plads, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og du er en fynbo, der kommer til OB. Hvordan er det som fynbo, og ja, du har tidligere spillet i Svendborg og har kigget på OB udefra tidligere, så er en del af OB nu? Jamen det er meget specielt. Altså, for som du siger, som fynbo, så har alle et eller andet forhold til OB. Om det er godt eller skidt, det er op til de enkelte, men altså, man har altid en eller anden idé om, hvordan OB er, og hvordan det er at spille herude, og nu får jeg selv lov til at prøve det. Og det er jeg bare super glad for. Og så får du jo også, kan man sige, lidt kortere til træning. Du bor i Odense. Ja, der sparer jeg lige en time hver vej, så det bliver til rigtig meget dejlig fritid herhjemme. Det er skønt. Rent fodboldmæssigt, hvad er dine forventninger så til? Hvad er det, du skal score ind på holdet og kan gøre? Hvilken position vil man kunne forvente at se dig på, måske? Jamen, det bliver nok som højre bak. Skal ind og overtage efter Esben Rud, og det er jo nogle store løbsko, jeg skal ind og fylde ud efter. Men altså, jeg vil ind og bidrage med det, jeg kan, med de kvaliteter, jeg har. Jeg er rigtig stærk i hovedspillet og på dødbold, og det er nok primært der, at jeg skal ligesom være forgangsmand og komme ind og byde mig rigtigt til, men altså også i det offensive og defensive spil, der skal ind og byde ind med alt det, jeg har, og udstråle noget stor energi og spilleglæde, og se om vi kan få løftet truppen og løftet holdet i kampene i Superligaen, så vi kan få en endnu bedre sæson end det havde sidst.